af prisen, årets idrætspris 2013, det er Mohamed Sabib fra ATK. Det betyder meget for mig i forhold til, at det viser, at det jeg går rundt og præsterer rundt omkring i verden og i Danmark og ATK og ATK's bestyrelse, altså alt det jeg står for og dem der hjælper mig og min tennis, min tennisprojekt, og det får jeg ved den pris, det er jeg super glad for. Det er jeg super glad for. Mohammeds resultater taler for sig selv i en rigtig ung alder. Der har han leveret nogle rigtig, rigtig gode tennisresultater. Og det stod meget ud. Og så må jeg også vælge at sige, at jeg synes hele historien omkring det, at vi her i Brønshøj Husum, som man altid taler dårligt om, også kan vise nogle af de positive historier, det synes jeg kun er et plus. Men det er selvfølgelig klart, det er på hans sportslige resultater, som taler for sig selv, som gør, vi har valgt. Jeg tror, det er en blanding af mine stærke præstationer, som jeg har leveret i 2013, og i forhold til, at tennis er en individuel sport, meget svær sport, både psykisk, fysisk, og at man skal være på hele tiden, og ofte rejser man alene og så videre, så videre. Så jeg tror, det er en blanding af lidt af hvert. Så han har jo leveret nogle fuldstændig fantastiske resultater. Nu er jeg selv formand nede på genforeningspladsen i fodboldklubben, og jeg kan jo se, hvad sport generelt gør for integration og for de unge mennesker i dag. Jeg synes, det er fuldstændig centralt. Så, men jeg synes da kun, det er sjovt, at vi får sådan en lidt skæv vinkel på det. Hvis han kunne blive tennisens svar på Zlatan Ibrahimovic, så ville det være fuldstændig fantastisk.